Stop. Ja, det der tempo var ok, men det skal dæleme heller ikke være hurtigere. Hej og velkommen til Lydens Bys første running interview. I dag har vi besøg af Mikkel Aa, Struers lokale racerkører, racerhelt. Og vi skal snakke lidt med Mikkel om, hvordan man egentlig forbereder sig til et løb. Men Mikkel, som racerkører er det også vigtigt, at man holder sig i fysisk form, tænker jeg. Er det også noget, man gør med løb, for eksempel? Ja, det er det. Altså, jeg løber stort set hver dag. Ja. Tager så også i fitnesscenter, men at løbe, det er den vigtigste del. Udover fitnesscenteret, så også, er der nogle gode ruter her i Struer, for eksempel? Altså, jeg plejer altid at løbe ned forbi stranden og havnen. Ja. Så løbe langs vandet her. Det plejer at være en dejlig rute. Okay. Er der ikke nogen udfordringer ved at løbe i Struer nogle gange? Jeg tænker måske noget vind, eller? Altså, når man løber ud over dæmningen mod Grøndal, så kan man godt rende i lidt modvind, men det, ja, man kan også være heldig nogle gange. Og du mener måske sådan noget som medvind? Lige nøjagtigt. Okay. Kan vi lige tage en... hvad synes du egentlig om sådan en løb, hvor man skal løbe til musik? Det synes jeg da er fedt. Nu er jeg med for i år. Ja. Jeg kunne ikke sidste år. Og det var ærgerligt. Ja, det var ærgerligt, men... jeg synes bare, det er helt vildt fedt at løbe til, og så en god stemning. Så det, jeg vil rigtig gerne være med næste gang i hvert fald. Kan man på nogen måde sammenligne sådan et racerløb med et løb som Run to the Beat? Altså, der er jo konkurrencen. For nogen er det jo en konkurrence. Men på den anden side, så det er sgu ikke helt det samme. Nej, det er det. Man kan sige, hvis man sammenligner lidt, så er det jo, at man får pulsen op og har det hårdt bagefter. Jamen, nu er du også vant til at træne hårdt for at nå dine egne mål. Har du altid vidst, at du ville være racerkører egentlig? Jamen, jeg har kørt siden jeg var 7 år gammel, så det har egentlig været... Ja, det har altid stået i hovedet på mig, at jeg vil leve af det en dag. Og nu er vi her, så langt. Du har aldrig tænkt på noget andet inden for sport, som for eksempel... Løber? Nej. Mine forældre har da foreslået mange gange at spille fodbold, men det er sådan noget med økonomien at gøre. Så. Okay. Lidt hurtigere, Rasmus. Lidt hurtigere. Sådan der. Okay. Og hvad er så dit næste mål? Hvad skal der ske med dig her inden for den nærmeste fremtid? Jamen, om 12 dage tager jeg til Belgien. Kører lidt racerløb sammen med Formel 1-feltet. Og så ugen efter, eller weekenden efter, tager jeg så til Monza og kører der også. Og så er der pause inden Mexico. Jamen, det lyder da rigtig spændende. Så tror jeg bare, jeg vil løbe på falderæbet. Ja, det har regnet lidt i store. Om der er noget, du vil sige til løberne på lørdag, er der noget, de skal sørge for at tænke over inden løbet? Bare husk at have det sjovt. Og så nyd oplevelsen. Det er kun én gang om året. Ja. Det gjorde jeg i hvert fald sidst. Så sådan. Vi må have en god løbetur. Det var ikke dig, der stod med medaljen sidste år? Nej, dog ikke. Det var det ikke. Jamen, så håber vi og tror på, at du står med en anden medalje her om ikke så længe. Inden for racerløb. Det håber vi også på. Det er godt. Tak, Milo. Jeg tror, jeg dør.